begyndelsen. Frøene. De første forandringer. Kilden til liv. Løftet om en fremtid. Sådan begynder historien om en håndværksøl. Siden 1868 har Castle Malting kombineret tradition og innovation, konsekvenser og forandring og giver dermed liv til dine visioner for ølbrygning. Vores traditionelle maltningsproces, som i de sidste århundreder er blevet brugt af vores forfædre, og vores revolutionerende ristning med de nyeste resultater inden for udvikling og teknologi, fører til bred diversitet inden for specialøl, der er brygget med malt. Med et enestående farvekaleidoskop, aroma, smagsnuancer og små detaljer, der åbner op for umådelig mange muligheder inden for brygning og destillation. Vores primære maltningsanlæg ligger i Belleuil i Belgien, tæt på et pragtfuldt slot. Vores topmoderne logistikafdeling ligger i Mons. Vores ristningsanlæg er fuldstændig fri for CO2-udledning og ligger i Humbug, tæt på den hollandske grænse. Naturen giver os muligheden for at få råvarer og minimere aftrykket efter fossile brændstoffer. Castle Malting bruger kraftvarme for at være med til at redde planeten og gøre den grønnere. 55.000 kvadratmeter solcellepaneler resulterer i 6,7 megawatt solcelleenergi til at drive verdens største elektriske risteanlæg. Takket være det unikke design, der er udtænkt af Castle Maltings ingeniører, giver vores risteanlæg os muligheden for at opnå karamelliseret og ristet malt af en uovertruffen kvalitet. Suveræn smag og aroma. Højere karamelliseringshastighed. Mindre bitterhed og mindre skarphed i mørke farver. Castle Malting byder på det største udvalg af økologisk og certificeret malt, så du kan brygge en hvilken som helst øl, fra pilsner og hvidøl til porter og stout. De bærer mærket Chateau Nature og er i fuld overensstemmelse med certificeringskravene på alle stadier, fra mark til maltsæk. Vores passion for kvalitet, diversitet og perfektion ligger i hver eneste lille maltkorn. Vi er malt. Vi er Castle Malting. Hver gang du drømmer om at skabe en enestående og uforglemmelig håndværksøl eller whisky, skal du tænke på os. Tænk Castle Malting.